Den korte pause er slut nu, og vi stiller tilbage. Hvad er det, jeg skal gøre med de her øl? Du skal sætte dem ned, Molly, og jeg gider ikke høre mere. Jeg gider ikke høre mere. Ja, jeg laver ikke vold mod denne pige, men hun er min datter. Jeg er sur. Og derfor, nu skal vi høre noget om de giftige bamser. Nej! Den er giftig, Molly. Vel er den giftig, se den er så sød. Jamen, dens øjne er giftige. Må jeg låne den? Nej! Ellers får du ikke noget slik i aften. Disse øjne er giftige på disse bamser. Du skal ikke give dem. Tig stille, eller du kommer hjem til Erik. Så siger du stille. Nu! Og så siger jeg på disse bamser er de her øjne giftige, så jeg vil råde jer til ikke at købe dem. Jeg ved godt, at jeg er en mor og burde tage den her bamse fra hende, men det kan hun ikke holde ud. Ja, jeg går på barsel i de næste 3 afsnit. Så derfor kommer jeg ikke. Vi får en vært, som hedder, jeg skal lige have det at vide i min øresnegl. Øresnegl! 2 sekunder. Jeg fik at vide, hun hedder Julie. Og hvad hed hun til efternavn? Yellow Smile. Det er hendes navn. Se, det er mit dværghamster. Molly. Hun kommer fra Spanien. Den hedder Borgklub. Og hun farver hår virkelig tit. Nogle gange har hun lyst hår. Andre gange har hun lidt krøllet med nogle striber i. Min. Molly. Men jeg har den med. Kommer lige om lidt. Ja. Vi stiller om til en lille reklamepause. Den fast på mit øre. Må jeg spise her? Lille dværghamster! Min bamse er altså ikke giftig. Slet ikke øjnene på den. De er bare søde. Ja, de er nemlig bare søde. De er bare søde nemlig. Ja, de er nemlig bare... Ja, det har var bare... du gjort med min kap. Og min hårtørre. Jeg har ikke gjort noget, jeg har lavet bare en reklamepause. Goddag. Jeg er ked af, at mit hår ser sådan her ud. Men lige om lidt deler vi op til en reklamepause. Smut, Molly. Hun har lavet et eller andet ved min hårtørre. Så vi tager en lille reklamepause og en sæt mit hår.